Hej alle, jeg har lige været ude i shoppe, og jeg har købt den her, dem her, så har jeg købt den her, og den her, og det her ryggen, men den er rigtig fed. Den her kommer fra Z&K, og den her er fra Basic Collection. Jeg skal nok filme til jer, når jeg har købt mere, har lyst til at vise mere og sådan noget, så hej hej!